speciel dag. Noget, jeg har set frem til i lang tid. Glæder mig til i utrolig lang tid, så ja, det er specielt for mig. Jamen, det er jo altid en stor begivenhed. Jeg tror ikke, det bliver meget større for de her drenge, end det her med at skulle ind og prøve at skrive under på sin første kontrakt. Det kan ikke blive en bedre fødselsdag, jo. Det er jo en stor fødselsdagsgave i sig selv, så det er perfekt. Jeg synes, Brøndby har de bedste muligheder for mig. Jeg synes, det var dem, der lagde den bedste plan for mig. Det var dem, der sådan mest ville mig, både fodboldmæssigt og også personligt. Så jeg synes bare, at Brøndby det var valget, og det var det, jeg skulle spille. Altså nu kan jeg huske, at jeg var i HIK for mange år siden, og allerede der hørte jeg navnet Jakob Ambæk, fordi der rendte en lille dreng rundt ude på Amager og lavede rigtig mange mål. Så jeg tror altid, han har været en eftertragtet herre. Sådan er det med nogen, der laver mange mål og også har den karakter, han har. Så det tror jeg også, han hviler meget på det faktisk. At der altid har været lidt interesse omkring ham. Det er en fed dag i dag. Ja, det er det. Det er virkelig fedt. Vi har set frem til det længe. Og så kommer dagen, og så står vi her alle sammen. Og er den første dag i rejsen, den rejse, vi skal ud på nu. Det er jo ikke slut på nogen måde overhovedet, det her. Det er begyndelsen. Så det bliver fedt. Mm. Det bliver rigtig fedt. Og målet er, at du skal ende herinde. Så må vi se, hvornår. Ja. Altså, det kræver hårdt arbejde. Det kræver dedikation. Det kræver masser af opbakning. Både for agentur, agency, men ikke mindst for mor og far. Så, men det har der også været hidtil, jo. Så nu får vi en flot aflevering i form af, at du kommer ind på den måde og bliver en del af klubben, også en officielt på kontrakt. Og nu skal vi så en vej sammen, og det er altså at lande hernede, når tiden er moden og rigtig, og spille for Brøndbys bedste hold. Yes. Det er planen. Ja. Så vi glæder os enormt meget. Og det har været en rigtig fed proces i øvrigt. Og bare sige, at tusind tak til alle her omkring, fordi vi alle sammen bidrager. At vi står her nu, det er primært på grund af dig, men det er også på grund af jer omkring. Så det har været en god rejse herfra, fremadrettet. Der ligger jo en del møder på forkant af det her, både med familien og med Jakob. Og som leder op til det her, så i dag er det jo ikke at skulle minutiøst gennemgå alle tingene, fordi det har vi gjort på forkant. Men alligevel ridser man jo rammerne op. For mig og for os er det også vigtigt, at personen bag. Og jeg hører meget fra vores træner hernede, at de kan se, der er ild i øjnene på dig. Det er der hver dag, du kommer. Men også godt humør. Og bare vi er pisse stolte, Jacob, af at for det første få lov til at arbejde sammen med en dygtig spiller. Og der omkring jer som familie. Jeg synes, det er gået godt indtil videre. Og vi er klar på bare at knokle for dig de næste forhåbentlig mange år. For os har det også været ekstremt vigtigt, at det hele har ligesom har fra day one spillet med dig og klubben. Og ikke mindst har Jakob bare været glad og tilfreds hver gang, han er kommet ind på træning. Og det er jo det, vi sætter pris på. Perfekt. Skal vi slå os nu? Ja. Yeah. Nice. Skal vi bare sætte her? Jeg har altid drømt om det, at spille på stadion og få en masse mennesker, der var helt lille, så det tror jeg egentlig bare det. Og egentlig bare blive bedre for hver dag, der går.